Velkommen til Megascope. Jeg vil nu fortælle jer lidt om, hvad der sker her i huset. Så kom med mig. Jamen, her i huset har vi der vores største sal, der kan sidde 403 personer. Den er fuldt udstyret med alt lyd, alt det sidste digitale udstyr. Vi kan køre alt stream til andre sale, til andre steder i verden. Vi holder rigtig mange events her i huset. Vi har lige haft Mikke Øgendahl og præsentere Alle for to. Det er den sidste, der lige har været i huset. Her i Megascope, der vil vi gerne lave en totaloplevelse med mad og bio. Så Spoon, de er altid på mærkerne om aftenen. Tak fordi I kiggede med. På gensyn.